Vi er herude med Hans. Vi laver lige, Hans, vi laver lige en walk-around. R32 GTR. Hvad vil sige? Jeg gør det. Yesterday. Hans, jeg har ramt lufthavnen. Vi købte allerede. We are already cooked. Lige munche lidt råbrød. Sidste råbrød i et år, Hans. Hansen siger, at det er det fly, der har størst sandsynlighed i hele verden for at crashe. Det er ikke engang cap. Det er lækkert, Hans. Så vi landede i flyveren, Hans. Vi landede i flyveren. Damn. Den her nødgang treater us real good, Hans. Udover mig, Hans. Jeg har sådan Lige udover Hans, der æder den lidt derovre. Men stop med at klage, Hans. Du har aldrig haft det så lækkert. We in the Abu Dhabi things, Hans. Nu er der no going back, Hans. Alle vores smukke guitarer venter på os. Hans og jeg sidder nu i toget. Vi må ikke snakke i toget. Hansen siger, at vi ikke må snakke. Vi var lige ved at fare vild, og det gik helt galt, Hans. Hans, sig nogle vise over. Ustabil institut for kriminelle, den der bygning der. Hvad er dit førstehåndsindtryk, Hans? Jeg er forvirret. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Der er en, der skriger, at på japansk. Så tænker jeg, der er super. Hvor? Der er 34. Nu er jeg kappet om, at der var en Supra, men så kom der rent faktisk en R34. Jeg har fundet vores første 7-Eleven. Hans har hypet 7-Eleven så meget op. Vi skal have reaction, Hans. Hvad har du købt, Hans? Pink grapefruit soda. Og jeg vil lukke dem til den. Det dufter af en San Pellegrino med grapefruit. Ej. Godt, det smager godt. Five hours later. Hans og jeg er kommet frem til Daikoku PA. Det her alle vores drømbiler er. Hans, hvad har du at sige? Jeg gør det. Røvfræk FD'er. Det er jo sindssygt, det her. Har vi en lille Mark 5 Supra. Det er fandme også fræk. Nye M2 og nogle andre BMW'er derovre. Så man fandme lander i Yemen. Hvad fanden sker der? Vanvittige biler over det hele. Her har vi en 2-dørs R34, hvor der står BR. Lidt weird, hvis du spørger mig. Jeg er sgu ikke så stor fan af vingen. Han skal godt lide den. Der er molded white body. Her har vi jo så en kæmpe driftmaskin. Ingen bomber. Nogle steder faktisk. Fatter ikke sådan en, jeg må køre på vejen. Det er seriøst vanvittigt. Daikoku PA er full firing right now. Vi er herude med Hans. Vi laver lige, Hans, vi laver lige en walk-around. Der er en RX-8.
R32 GTR. Vi har en S15 heromme. Så jeg har aldrig oplevet noget lignende. Så mange biler et sted. Lækreste Mark 4 Super. Whitebody Super. Hvid Whitebody S15 Turbo. Lidt nogle mærkelige spejle, den har på. Men ret lækkert. Nu begynder der at regne lidt. Ja, nu regner det rent faktisk. Så har vi Hans og jegs bil herovre. Alle løber til deres biler. Jeg må hellere lige tage et par fly med til Hans. Vi går videre. Det regner. Nok en af de lækreste Foresters, jeg nogensinde har set. Altså, den er seriøst på jorden. Folk er måske i gang med at køre nu. Der er en S2000 her, hvor der lige blev vinket ind fra vinduet. Her har vi en fræk Subi herovre. R32 GTR, Leasebæk 2. Der bliver vinket. Five minutes later.